En af de ting, jeg er allermest kendt for på min madblog, det er mine broccoliboller. De er altså også bare så gode og virkelig nemme at lave. Æg og æggehvider, bagepulver, salt, kokosfibermel og loppefrøskaller. Så blender jeg det sammen, og så lader jeg dejen stå og samle sig i 10 minutter, inden jeg former bollerne. Jeg tager en håndfuld dej op i hånden. De må godt være sådan lidt flade, så de nemmere skærer over, når de er bagt. Og inden de kommer i ovnen, så drysser jeg dem lige med sesamfrø. Man kan jo altså også sagtens bruge birkes, græskerkerner, solsikkefrø. Lige hvad man har lyst til. Og så er de klar til at komme i ovnen. Sådan. Byens grønneste boller. Nemme, lækre og selvfølgelig sunde.